Godmorgen. Jeg tror klokken den er 8. Jeg er ikke sikker. Faktisk ikke nogen idé om det overhovedet. Jeg har lige bakket sammen. Klar til at gå. Har spist. Gang med at børste tænder. Har sovet røv dårligt. Det er tissekoldt. Tissekoldt. Virkelig. Hver gang bålet det gik ud, så vågnede jeg og blev nødt til at lægge mere brænde på. På et tidspunkt har jeg også været op og skulle tænde det helt fra ny af igen, fordi det var så koldt. Jeg tror, jeg vågnede klokken 5. Så kunne jeg bare ikke mere. Så kom solen frem med en 6-tiden. Så fik jeg mig lige 20 minutters søvn mere, tror jeg. Og så vågnede jeg, så måtte jeg op. Fordi jeg skulle nemlig lave mad på bålet i dag, fordi jeg ikke så meget sprit tilbage. Hvad er det? Enten er det et muldvarpeskud, eller også... Ej. Muldvarpeskud. Jeg synes ikke, jeg er en muldvarp. Det her. Og der er en Teletubbies. I bjergene. Ah! Ej. Men jeg skal ind over her. Skal jeg ud. Og jeg lander helt herover. Ja. Og så cirka... Ja, en 10. del af vejen.